Esther, og jeg er 11 år gammel, og jeg har spillet fagot i et halvt år. Jeg hedder Mette, jeg er 14 år. Jeg har spillet fagot i et halvt år. Jeg synes, det er et fantastisk instrument, fordi det er anderledes og fordi det er større. Det var også en af grundene til, at jeg valgte at spille fagot, på grund af, at jeg spillede violin, og det var der både rigtig mange, der spillede, og også fordi, at det var jo et strygeinstrument, og jeg synes jo, det ville være sjovt at spille et instrument, som der måske ikke var så mange, der spillede, og som der så var et blæserinstrument. Og så er der også nogle lidt dybere toner. Det er fedt, at hvis man sidder i et orkester, at man kan være baslyden. Jeg synes, det er rigtig, rigtig hyggeligt, at man kan spille små duetter sammen med sin lærer, fordi så det er også lidt sjovere, fordi så kommer man måske lidt mere tættere på hinanden, og så lærer man at kunne spille 2 stemmer på én gang, og det er nogle gange lidt sværere end bare at spille 1 stemme. Jeg elsker at spille musik. Det er hyggeligt at være sammen med andre, der spiller det. Og ja, jeg glæder mig bare til at komme til team hver gang. Det gik super godt. Det var meget, meget fint. Skal vi tage den igen?